Röde Blomster, røde blomster, røde blomster. Vand. Vi får sat den. Jamen, jeg har været i bad i år. Ja. Det var et sted, jeg kom ned her i hvert fald. Ja, jeg ved ikke, hvor den førte hen. Det kan være, det den. Nej, det kan ikke være den, der førte tid i end portalen, for den markerede jeg med rigtig mange torches, skal jeg huske. For jeg var sikker på at kunne se en igen. Mit kongerige får en rød blomst. Lige præcis. Dejligt. Tak for det. Var det så svært? Rose, præcis. Pas på ikke at dø, mens jeg er herude nu. Fordi jeg besluttede mig for at tage ud på eventyr i mørket. Jo altså. Det gode ved at mappen, eller vi fandt ud af at mappen sidste gang var så lille, det var at nu kan man have en god retningssans, siger jeg, mens at jeg bare løber og garanteret ikke finder hjem. Det var faktisk det, jeg mente, at der var kylling mere. Hvis ikke jeg finder hjem, så griner jeg i hvert fald meget af mig selv, for jeg mener, det er den rigtige retning. Men jeg er ikke sikker overhovedet. Hej, hallo? Så bader vi da bare lidt. Så kan vi lave rød, orange, lilla. Ja, det burde være de farver, vi kan lave. Der er sikkert også flere, men det finder vi ud af. Lilla køller ruller. Kunne være, jeg skulle få den med mig med det samme. Vi kan være to om det spil her. Eller ikke, for jeg er klar pile. Så laver jeg bare... Gør jeg bare det her, i stedet for. Yes, tak skal du have. Har jeg nogen? Nej, jeg har ikke nogen seeds på mig selvfølgelig. Jeg kan skaffe nogen seeds hurtigt. Der var en. Hej, kolde kolde kolde. Hej, lille kolde kolde. Hej, lille kolding. Hej, lille kolde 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 kolde. Åh, creeper. Bare kom med mig, lille kolde kolde. Åh, zombie. Jeg tror vi... Nej. Creeper, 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 creeper. Og zombie. Hjælp mig. Skeleton. Det er mit færdeste mareridt. Nu mister jeg kyllingen til lige så godt. Så de dumme ting ihjel her. Nej. Åh nej. Jeg er så dårlig til PlayStation 3 lige nu. Det er helt vildt. Smut. Smut. Åh, tak skal du have. Det var den kylling der, kom fra. Jeg tror, den bliver flat herovre. Jep, den er her. Er der også dig? Hvad var det, den tabte? Jeg synes lige, den tabte den ekstra ting. Nå. Det er ikke noget, kan vi så. Jeg synes bare, lige når den tabte den ekstra ting. Oh my god, lukker det. Så er vi også lidt back on track igen, med at få en lille kolde ruller hjemme. Yes. Jeg håber, jeg stadig den sidste er derhjemme. Der er alle hunden i hvert fald. Åh gud, zombier. Yep. Hey, der er to. Der var allerede to kyllinger her. Hvad fanden er det for noget? De svømmer alle sammen herover ved at være en del af klanen. De ved, at jeg bare er sådan en dejlig dyremenneske, så derfor kommer de hen til mig. Døj. Jeg er kun interesseret i jer, hvis I taber gulerødder og den slags. Hvilket de stadig ikke har gjort. Nå, jeg skal have lavet noget indhegning. Og der er også bare katte herovre. Det er jo bare fantastisk. Nå. Så lad os lave lidt hegn. En midlertidig hegn. Så vi er sikre på, at vi ved, hvor vi har kyllingerne henne. Hey, det er ikke. Mange tak. Ja, vi kan spare lidt på pladsen og gøre det her. Meget lille rum. Som Fødevarestyrelsen nok ikke er så glad for, men det der er en lille midlertidig løsning. Hvor den sidste kylling blev af. Var der ikke tre af jer? Ja, lige meget. Der skal to til tango. Nej,
Nej, oh, jeg skulle lige til at råbe fjolser, men så går den sgu ud igen. Hey, der var den sidste. Dejlig. Kom med mig. Kom med mig. Robin. Hallo? Robin. Den sidste nu er hey. Hvad sker der for det gode kyld? Ja, stikker sidste også af. Robin nummer 3 af. Hvor blev det af? Hvor blev det af? Hallo? Sidste kylling. Du var jo lige her. For meget lidt tid. Jeg så den. Jeg holdt øje med den. Lige ved, at man var væk. Hvad er det for noget? Så kan der også være lige meget. Altså, der kunne bruge to tanker jo. Ja, ja, den er vej. Ja, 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 ja. Nej, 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 nej. Det skal den her vej. Der kom den sidste. Hold da helt op. Så. Herind. Alle sammen, ja. Alle sammen herind. Yes. Yes! Haha, dumme kyllinger. Og 11 æg. Som der kom én ud af. Nå, så vil de godt sikre alligevel. Nå, lad os hurtigt skaffe nogle flere seeds. Eller et enkelt seed mere, fordi vi lige har råd til at parre til en mere. Smut zombie. Undskyld for. Og vel zombie. Nå, du ser var den. Selvfølgelig jo. Denne gang har jeg bare ikke nogen energidrik. Jeg er nøjes med vand den her gang. Fordi jeg har taget en udfordring op med mig selv. Jeg vil ikke drikke noget som helst sodavand eller noget som helst. Her i sommeren, jeg har ikke prøvet på det. Og der indgår energidrik også, men det kan godt være med nødvendigt at drikke energidrik, fordi at... Ja. Fordi at jeg skal jo bruge energi. Specielt her på eksamenerne. Så derfor, jeg går efter ikke at drikke noget som helst stort, som en sodavand overhovedet. Men i, ja, så længe som muligt. Helst hele sommeren igennem jo. Hov, jeg kan få lyserød orange. Lyseblå og lilla. Øj, jeg kan få en magenta også. Så mange forskellige, jeg der kan få lige nu. Nå. Så kan man også kende forskel på dem alle sammen. Lyseblå havde jeg allerede farvet. Jeg tror, der var alle sammen... Ja, nu er de alle sammen forskellige farver. Så har valgt dem her, den er så rød på. Nej, men det er fedt. Det er fedt. Og når jeg faktisk skal smide med mine ting, så glemmer jeg, hvordan man gør. Vi behøver nemlig ikke farverne mere her. Så de skal bare ud. Det er nok ikke så sundt, at komme farvestoffer i vandet, men du bor og lever længe alligevel. Skal den seriøst bruge mere træ? Nær i... Kød alligevel. Sådan. Nå, det var den. Vi skulle have lavet en bedre pind til dem. Hvordan vi så lige gør det, de så lige det. Skal vi lave en kran? For jeg ved sgu ikke. Ja, vi kan lige så godt holde os til temaet og lave en kran ud af det. Ja, lad os det. Så kan vi også lave en gren på den nye metode her, nu hvor man kan vende tre sidelæns også. Det var haven, der var her. Jeg tror, den skal være herovre på denne her side. Tror jeg. Var det ikke? Du er forkert, det der. Hej, jeg er rød panda, og jeg er lille hale, der stikker ud af armer, og det giver så meget mening, og det er så sødt, så lille tunge der. Det er cute. Njå. Det var portalen, der var der i hvert fald. Vi kan også have noget bag i under den. Nej, det vil ikke se så godt ud, tror jeg så. Sikkert, at du var der. Hov. Jeg troede, man kunne komme den sidelæns. Jeg var ret sikker på, at man kunne komme den sidelæns. Hvorfor kan ikke det? Ja, det var fint, det der. Det var fandme fint. Hov. Nu skal jeg have noget retningssans igen. Det må så være heroppe den der, yes. Hvorfor gør jeg det her, når jeg har en økse? Prøv at hoppe hernede. Jo, det kan sidelæns.
Hvorfor gør du den så ikke? Sådan. Og den der kyllingkamel bliver nok forholdsvis stor, så den skal jo nok laves lidt stor, den her gren også. Kommer det til at se underligt ud, men jeg er sgu egentlig ligeglad. Hvor ser det bare dumt ud? Oh my fucking god. Okay, nu skal jeg derop igen. Det gør jeg den her vej. Så, det var lige her, ja. Så skal jeg også have nogle flere trapper, faktisk. Nå, det gør jeg nok, kommer derned igen. Så. Nej, jeg ser det bare grimt ud, det her. Men det er lige meget. Et træ skal ikke være pænt. I hvert fald ikke mit træ. Så. Det giver bare ingen mening, det her. Men der er ikke rigtig nogen, der kan komme og sige mig imod. Fordi det er jo mit, det her. Jeg skal sgu have mine ting, som jeg vil have det. Hej, jeg har ikke nogen flere hegn. Ja, lad os bare lave en crafting table. Og sætte her. Min kammer skulle bare... sætte den her. Ja. Sætter den der. Det mest dummeste sted nogensinde, men det er sgu lige meget. Har vi et par hegn? Flere hegn. Flere hegn. Flere hegn. Så har vi lidt flere hegn. Hey, sådan. Det er så kyllingerne kan kravle op her. Tror jeg i hvert fald. Behøver jeg overhovedet hegn, når jeg tænker over det? Fordi jeg bygger jo mine pinde her på en speciel måde. Hvad jeg skal bruge er en stige. Lad os så være med det der. Jeg trykker altid forkert. Stige. Yes. Whoops. Sådan der. En trappe. Det var egentlig også det, jeg skulle lave for. Der. Ja, 8 burde være rigeligt. Yes. Økse, det er rigtigt. Så en har jeg jo. Og nu bliver det mørkt her. Nej, det giver bare ingen mening, det her jo. Men det behøver det jo heller ikke. Bare det er funktionelt. Kan jeg så i det mindste ikke bygge det her? Eller gør det her lodret? Tak skal du have, tror jeg. Sådan. Jeg går sgu ikke rigtig op i at bygge paint, når det er på PlayStation. Ja, det er fint.